Se om du også bliver overrasket, eller om du kender typen, og lad dig underholde, når vi ser tilbage på 100 år med Nordisk Film 2030. Her nu er der TV-avis, den bliver præsenteret. TV-avisen god aften. I eftermiddags var der en tornado, der ramte en by i staten Texas. Her ser I lige nogle billeder af skaderne. Normalt i Texas bor der omtrent 24 millioner. Tornadoen dræbte 200, den sårede 2000, og mere end 1,5 million er stadig hjemløse. Vi stiller nu over til Inge-Lise Trans, som har vejrforsker Bente Uller med sig nu. God aften. I dag får vi besøg af Bente. Mig? Bente Uller. Bente Uller! Uller. Dag Bente Uller, du er jo en vejrforsker. Ja, det er jeg. Ja, det er du. Kan du fortælle os, at den tornado, der ramte en del af Texas i eftermiddags? Ja, det kan jeg godt. Vil du være sød at gøre det? Ja, selvfølgelig. Lige et øjeblik. Okay, jeg er klar. Ja, det kan jeg godt. Altså, tornadoen, der ramte staten Texas, det var jo en meget voldsom tornado. Vi har valgt at kalde den for Inger. Men Inger eller Inger? Inger. Hurtigt. Inger. Okay, Inger. Ja. Og ja, altså, det kommer op på 310 km i timen, ja. Og det hurtigste en tornado har været på er 511. Wow. Ja. Simpelthen. Hvem er sådan nogle skader? Altså... Ja, den lavede mange skader, både på huse, skoler, træer, meget andet. Jamen, det har vi jo også set på et billede, ikke? Men jeg vil også høre lidt, hvordan kunne I ikke forudse den her tornado her? Jo, vores scanner radar havde opdaget et lyn, som der nemt kunne udvikle sig til en tornado. Er det sådan noget med fugtighed eller sådan noget? Ja, og lufttryk og så videre, og så, ja, som lyn godt kan indstå. Ja, hvordan dannes en tornado i? Ja, sådan anden, det er lufttrykket og forskellige lufttryk, som der mødes, så bliver suget sammen. Ja. Men det er meget svært at forstå og forklare på så kort tid, som vi har, og så man lige får det ind i knolden. Det er jo rigtigt, ikke? Men anden måde, du kan forklare det på? Som hvis nu du har været i karrebad, og du tager proppen op af badekarret, så er det sådan lidt på samme princip med den lille vivl, der kommer. Ja, det er den lille vivl, der er den lille vivl. Altså bare med luft? Bare med luft, ja. Fuldstændig. Husk det, børn. Det er ret smart. Badekar. Ja, Bente Uller, vi har altså desværre ikke så meget tid tilbage. Er der noget, du sådan lige vil tilføje? Jeg hørte også, du ville vise nogle billeder. Jo, men der er jo nogle små ting, jeg gerne vil tilføje. I har nok alle sammen bemærket, at der er kommet flere tornadoer og skypumper, end der plejer. Ja, de der små skypumper, som vi har i Danmark. Ja, som har faktisk de der små. Ufarlige. I må løfte i bladet. Og lidt mere, ikke? Men i hvert fald, så der kommer flere af dem, jo mere CO2 der kommer, og jo mere varme så. Altså, nu skal jeg lige forstå det rigtigt. Jo varmere det bliver, jo flere tornadoer kommer. Ja, fordi du tænker på luftfugtigheden og... Nå, okay. Også ja, okay. Så ja, badekar, husk det. Det er måden at forklare det på. Og pas på CO2. Pas på CO2. Vi gider ikke have tornadoer. Nej, gider vi. Eller skypumper. Nej, eller skypumper. Vi gider ikke have det tornadoer. Nå, her ser jeg lige nogle billeder. Og ja, det er så et satellitbillede fra en tornado, som man kan se, ja, så bliver det dannet. Og her ser vi en tornado, der er på en vej i
Texas. Ja. Tak, Inge-Lise. Og vi skal gå nu over til vores reporter Svend Bent, som er i området i Texas lige nu. Og ja, over til dig, Svend. Tak, Dorte. Som du kan se, er der stadig lidt eftervind. Ja, så det ser ikke så godt ud. De ruiner, de er meget slemme. Nogle går stadig ned efter deres egen del, og nogle ned efter deres medlemmer. Det er meget trist. Ja, og vi kunne desværre ikke komme til at se dem. Man! Wow! Så det her er desværre alt, hvad I ser, så det var ikke... Wow, man! Okay. Som man kan se, har TV-avisen nogle tekniske problemer. Der bliver arbejdet hærdigt på at løse dem, så de skulle være klar igen om et øjeblik. Hallo? Svend, er du der? Svend? Lige teknisk uheld, vi beklager. Og så vil vi lige vise den nye bog, som Bente Uller har lavet. Fuldstændig fantastisk, ud af køben og lære mere om det hele. Det var alt til avisen. God aften. Ses i 22 nyhederne. TV-avisen god aften. I eftermiddags var der en tornado, der ramte en by i staten Texas. Her ser I lige nogle billeder af de skader, som tornadoen det skal ikke sige. Jeg tror ikke. Howdy, don't tell my heart, get with the heart. Think you understand? Howdy! Jay, god aften.